Jamen goddag. Det er så mig, der er Satan. Jeg er taget herned til Brøndshøj for at hilse på disse gudbetroere. Det skal nok blive ske. Det hus, jeg så lige her, det er så det sted, hvor disse gudsbetroere, som jeg kan lige kalde dem, de bliver hjernevasket til at tro på ham Gud. Ej, Elvis. Hvad så? Hvad er det? I skal konvertere til kron, de skal konvertere til kron, I skal konvertere til satanister. I må ikke være kristne. Ja, tal for mig. Hvad fanden bliver I konfirmeret med? Også dig. Er det fanden? Hvem er sødder rar? Det er Lucifer. Hvem er meget sød? Lucifer er blød. Ja, Lucifer er sej. Lucifer er sej. Han er bare en hej. En hej. Han hedder ikke Kai. Nej. Nej, nej, nej. Nej, ikke Kai. Nej. Hvem er meget sød? Lucifer. Hvem er meget rar? Lucifer. Lucifer. Hvem er meget sød? Hvem er meget blød? Hvem er meget rar? Lucifer. Yeah. Kom og syng med os! Kom ned i vores menighed. Dyrk Satan! Kommer hinanden ned. Hvad synes du om Satan? Synes du, han er rar? Ja. Vil du konfirmere os? Tror du på Gud? Må vi ikke lige tage et billede af dig sammen med Satan? Det er godt, du ikke tror på Gud, mand. Vi skal have et billede af dig sammen med Satan. Vil du have et billede sammen med Satan? Ja. Følgelig, Jack. Husk, du må aldrig blive konfirmeret. Det er han flyer. Vi skal ikke tro på Gud. Hvad synes I om Satan? Er han ikke en rar fyr? Jo! Tror I på Gud? Tror I på Gud? Tror I på Gud? I ikke at Gud han findes ikke, det er bare en stor løgnhistorie. Det er bare en stor løgn. Satan er det eneste. Ja, det er kun Satan. Det er ikke at Gud, ikke? Det er noget som en eller anden fuld stodder har fundet på til en julefrokost. Det er Satans bil. Så I må aldrig blive konfirmeret. Det er Satan! Det her Satan, se hvor rar han er. Sød og rar han er. Rigtig dejligt. Stor bamse. Ja. Du skal vise hvad der står. Du skal ikke tro på Gud. Jeg er Satan. Kongen af helvede. Ha' det godt. Nej. Ja. Du skal ikke tro. Hvad synes du om det? Ej, jeg synes ikke særlig godt om det. Der hvorfor ikke? Der er jo ikke nogen, der vil bakke op om det. Nej, okay. Det er jo tåbelighed, sådan noget. Ja, det er der nogen, der synes jo, men det er jo, vi har jo religionsfrihed her i Danmark. Jolle noget, det skal I da være med sådan noget. Okay. Vil man sige, hvad vi vil? Ja, det må vi selvfølgelig, men altså, vi vokser ikke op fra. Der er jo plads til alles mening. Ja. Og der går så alle de naive guds sønner, som det ikke i deres lille værdifulde hus, for at lære om Gud og Jesus. Og hvad fik vi så ud af i dag? Nå, og Satan er så ude igen. Kom Satan.
afsted. Afsted mod nye eventyr. Kom så, Satan. Hil Satan. Hil ham. Ikke med hellig Satan. Her, I skal have en flyer. I skal. Ej, amatør bliver konfirmeret. Kære børn, I skal ikke tro på Gud. Gud findes ikke. Be til Satan. Han er den rareste mand i verden. Husk nu, aldrig blive konfirmeret. Hvad så, Tjell? Nej. Husk nu. Ha' det godt med hinanden. Prøv at skære lidt i jeres arme. Og be til Satan. Og prøv at ofre nogle af jeres venner. I sådan et stort kryds. Se, Jeppe, hvad du er blevet. Få det meget bedre. Det er garanti. So wild. Games of shit.